Yes. All right. Yes. Yes. Solen skinner. Det er lidt koldt derude, men ellers er det en fin dag. Så, velkommen tilbage, og så vi skal komme i gang her med konfidensintervaller. Men først, det er en lille celebration der, Jonas. Så, ja tak. Så, jeg håber, at I alle kan se præsentationen i fin form. Så jeg kommer i gang her. Jeg skal bare trykke på det rigtige trykknap her. Ja, okay. Så, så jeg tænker jeg har lavet om vores kursusmateriale, fordi det er selvfølgelig for det første, det er altid bedst, hvis underviser kan fortælle ting på han eller hendes egen mål. Så det er vigtigt, at jeg har min egen mål, som er at forklare disse her ting. Så jeg gælder ikke bare genbruge gammelt materiale, fordi det er næsten som at tage på nogen andens tøj. Så det er ikke noget, som jeg vil gøre. Så jeg har lavet en helt ny præsentation her i forhold til sidste udgave af den her kursus. Men jeg tænker, at i stedet for at bare komme lige ind i teori og lige ind med grundig matematik, som kan blive lidt kedelig og lidt tør, at vi skal starte i stedet for, okay, hvad er vores mål her i kurset? Hvad er vores mål? Og vores mål, det næsten helt handler om lineær regression. Så jeg giver en lille indlæg, en lille indledning, en lille preview om linear regression, så at vi sætter nogle årsag til, hvorfor vi skal lære alle disse her teoretiske ting om fordelinger og konfidensintervaller. Så vi kommer i gang her med lidt om linear regression, then vi skifter over til statistikteori og den lidt om konfidensintervaller, og den til sidst skal vi vende tilbage til den her artikel fra Lige 2016. Jeg er ikke sikker på, hvor længe den her vil tage, så det kan være, at vi bare stopper, og jeg gennem resten til næste uge. Så jeg er ikke sikker på, hvor længe den her forløb kører. Jeg har ikke testet, jeg har ikke prøvet det, så det kan være, at vi ikke når alle de materialer, som I kan finde her i vores præsentation i dag. Som jeg har sagt, vi skal ikke stresse os for meget. Vi skal gøre så bare så meget, som det er interessant, men ikke så meget, at vi bare bliver oversvømmet med materiale. Så med hvilen.
Så ja, så næste billede her. Ja, så næsten vores hele kursus drejer om et værktøj, som bruger en lineær forhold. Vi leder efter, at vi kan finde en lineær forklaring, en lineær forhold i så mange ting, så at vi kan forstå årsag til, hvordan noget her gik, hvordan noget her løber, eller så at vi kan kigge ind i fremtiden, måske få en lille smule advarsel, en lille advarsel eller warning om, hvad kan måske ske i fremtiden i forhold til nogle andre data, som vi har lige og nu. Og vi vil have malgøren en lineær forhold, fordi det er simpelthen, at næsten alle vores matematik er egnet til lineær formel. At vi har vores mest stærk og kraftig værktøj, når vi fortæller om lineær formler og lineær forhold. Og når vi har non-linear, ikke-linear forhold, det bliver meget svært at få en løsning. Det bliver meget svært at lave noget, som vi kan faktisk bruge. Så, men det er nogle gange imellem, hvor vi kan ikke undgå et ikke-lineær forhold, men vi måske kan tilpasse vores formler til at næsten ligne et lineært forhold. Som for eksempel her. Klassisk forsyningskæde, klassisk supply chain, klassisk efterspørgsel og forsyning er ikke lineær. I flere tilfælde det er slet ikke lineær. Men vi kan for eksempel den her figur, vi kan måske prøve at sætte en lineær forhold her over ud over den her ikke-lineær linje, så at vi kan lave en skøn over vores resultater, som måske er ikke præcis, men er godt nok til offentlig arbejde. Men vi vil finde ud her gennem semesteren flere mål, som vi kan tilpasse ikke-lineære funktioner til passende lineære funktioner, som vi kan lære noget fra eller benytte i vores beregning eller vores analyser. Så her jeg laver en lille 20 start, som man kan se. Så her har vi en emne, som faktisk som vi skal komme i gang med om 2 uger eller 3 uger. Måske 2 uger. 2 uger. Lad os sige 2 uger. Så at vi har her på tappen af billeder, vi har et formel, en basisk, en grundlæggende formel til linear regression. Så linear regression, det indeholder en output, stav u, og det har eller på jeres venstre side, på venstre side af skærmen, vi har en output, som er et stav u, og den vi har en input, kildedata, eller en formel, som indeholder en intersection, stav beta 0, en intersection, en fast værdi, og den vi har en eller flere selvstændige variable x med deres koefficient
beta, men subscript nummer. Og den endelig har vi en fejlværdi, eller en error term. Vi har en fejlværdi her på det højeste, på det højre side. Og den her, vi har flere ting, som kan påvirke vores forsøge at sætte værdier her på disse her formelfaktorer. Der er natural divergence, der er naturlig stokastisicitet. Det kan være fejl i dataindsamling. Og der allerede, jeg har nævnt om ikke-lineære processer. Eller det kan være, at en stor del af vores analyse, en stor del af vores projekt her den semester, er, at vi har ikke råd til at samle alle data. Vi har ikke råd til at gå ud og kigge på alle togvogn. Vi har ikke råd til at gå ud og tage billeder af alle hver centimeter banespor. Vi har ikke råd til at lave en undersøgelse eller en spørgsmålsskema til hver kunde på Futex. Vi har ikke råd til det. Så det er noget, så vi tager bare en prøve. Vi har bare en lille prøve, nogle få styk, og det mener, at vores prøve er en tilfældig prøve. Det er en random sample. Og så det mener, at vores løsninger og vores beregninger er ikke præcis virkelig verden. Det er en skøn over virkelig verden, så det bliver nogle tilfældige processer, der bliver nogle statistikfordelinger, som spiller ind her. For eksempel, den her flink fører, den her flink mand, som er i gang med noget industries arbejde, og han har en måler, jeg ved ikke, hvad det er kaldt på dansk, men vi har en caliper. Han har en digital caliper, som kan måle flere ting, flere shapes, flere typer af materiale, stål, metal, det hele. Men hvis der er noget af jer, som har indgang imellem brugt sådan et værktøj, I kan godt vælge, at det præcise nummer, som den her værktøj giver dig, det handler om, hvordan man holder det, og hvor stærkt man griber det, og hvis man holder det forkert, eller hvis man holder det på flere angles, det kan skifte mål, som er vist på caliper. Hvis man bare skifter en lille smule, den nummer, som er vist, det mål, som er vist, kan skifte med nogle smule, men significant værdier. Så her for eksempel, hvis vi, desværre vi kan ikke måle sammen fysisk, men jeg har engang før på en tidligere uddannelse, på en tidligere universitet, lavet den her opgave, eller øvelse, hvor jeg sender rundt i klassen en mikrometer. Så mikrometer er den her måleværktøj her op på venstre. Og den her mikrometer tager nogle færdigheder til at styre rigtigt. Fordi man skal holde det rigtigt med en hånd, og den holder det rigtigt, når man sætter den på en stykke materiale, eller stål, eller noget. Og det tager nogle skill til at læse rigtigt. Så i hvert fald, så hvis man tager den her, og det samme stykke stål, eller en lille rund stykke stål, eller noget andet, og måler det, og den skriver ned, hvad målet er, og den giver det til mands ven, eller mands mor, eller mands far, og siger til dem, vil du måle den, og fortælle mig, hvor står det der?
og den skød ned. Og det gør det igen med mands søster, mands andre ven eller noget. Og hvis det har 4, 5, 6 styk selvstændige målinger for den her mikrometer, man kan se, at det ikke er ens, at der er en forskel af hvad størrelse af den her stålstykke er, på grund af tilfældig variation i hvordan man har holdt den her mikrometer, og hvordan man har læst den her mikrometer, og det kan komme. Så det er her en eksempel af variance eller divergence, så kan komme fra almindelig daglig drift, almindelige daglige opgaver, som kan lede til forskellige data, som er recorded. Så her også vi bekymrer over, at vores koefficienter kan have en tilfældig adfærd, at det kan blive random. Så vi skal kontrolle for eksempel, at disse her koefficienter er faktisk betydelige, at det er significant, at det er ikke 0. Og det kan være, at i første omgang, vi beregner ud af disse koefficienter, og vi kommer til en værdi. Men det kan være, efter vi kigger dybere ind i deres statistikgrundlag, vi kan finde ud af, at faktisk, ja, er der nogen, som skriver til mig? Jeg kan tjekke og se, hvis jeg har noget, som jeg kan skifte i lyden. Jeg håber, at det er... Okay, alright, det er ikke så godt. Nej, det er... Jeg bruger det rigtige mikrofon. Jeg bruger mikrofonen, som jeg altid plejer at bruge. Er det forbindelsen? Ja. Jeg har fået en besked fra Zoom, at jeg har en dårlig forbindelse. Jeg har dårlig internet. Ja, men jeg har ikke video. Jeg har bare... Ja, er det mig, som skal slukke videoen? Eller er det, du fortæller om mig? Okay. Okay. Okay, så måske, men kan du ikke lide min dejlige ansigt? Ja, men jeg skal, okay, jeg prøver at slukke her for, så vi er alle bare navn på en sort skærm. Okay, ja, det er næsten som vi deltager i nogle hemmelige pajama party or something here. Right? så det er ikke noget. Jeg kan slet ikke se dig, du kan slet ikke se mig. Okay, men jeg håber, at jeg har slukket kamera fra mig. Så jeg håber, at det bliver til, at jeg lyder bedre i hvert fald. Så ja, det er næsten som jeg har en samtale med mig selv. Okay. Ja, vi bare prøver at fortsætte. Yes. Så, hvor var jeg? Okay, yes. Så vi fortæller om disse her koefficienter i den her linear regression. Ja, så vi skal passe på, at det er significant, og vi skal passe på, at vi forstår rigtigt, hvad deres afgivelse er, hvad deres divergence er. Fordi det kan have en stor mening i forhold til, hvad vi tænker, hvad vi mener, ud fra disse her formler, disse her regression formler. Yes. Ja. Så, ja, og så derefter har vi vores fejlværdi, vores error term, her i en linear regression. Og vi skal også kontrol for, at den her error term, den her fejlværdi, er ikke så stor, at det bare
bliver til, at vores regression er meningsløs. Så vi skal finde ud af senere, at hvordan vi kan måle den her fejlværdi, og hvordan vi kan hurtigt lave en beskrivelse af vores mening. Og jeg kan se her, at jeg stadig får besked, at jeg skriver en besked her også til dem, som kan ekkurre mig. Ja, sådan. Men jeg optager den her, og jeg tror, at optagelse er helt selvstændig på min side. Så hvis alle går galt, og du kan slet ikke forstå, hvad jeg siger, jeg slår op optagelse, og du kan komme i gang og lytte til optagelse efterhånden. Men det er altid mere sjov, hvis du deltager her nu, fordi jeg er meget glad for at høre fra jer, og det kommer nogle øvelser her om lidt, som vi kan deltage i, som du kan slet ikke deltage, hvis du bare venter til senere og kigger på her, men optagelser fra badekar eller fra sparbal eller noget andet. Så jeg håber, at du vil blive med her, hvor vi fortsætter her med præsentationen. Yes. Så jeg plejer, når her i de kommende præsentationer, kommende lektioner, jeg plejer, hvis jeg kan finde en direkte forbindelse mellem, hvad jeg viser her på præsentation og jeres tekst, jeg plejer at skrive ind i præsentation sidenummer og afsnitnummer, hvis det er en. Så her, den her billede handler om side 55 til 58 i jeres tekst. Så hvis du gerne vil have lidt mere forklaring, og hvis du kan ikke rigtig forstå, hvad jeg har sagt, du kan læse jeres tekst og finde lidt mere detaljer her i forhold til, hvad jeg har lige fortalt om. Så her er en table for jeres tekst, som forklarer de ting, som er forudsætning til linear regression. Antagelse, og det er punkt 2, 3, 5 og 6, som jeg synes er typisk meget berørende til vores forskning i transport. Så jeg skal gennemgå disse her lidt. For det første, punkt 2. Det kan være, så den her en figur, en diagram over en figur over the raster, the error terms, the fejl raster, som er tilbage efter man har lavet den her linear regression. Så her har vi de blå punkter, er aktuelt oprindelige data, og den her, den blå linje, er den linear regression, som vi har sat ind til som repræsentation af den her data. Og den længere væk hver blå punkt sidder for den her blå linje, det mere fejl den indeholder. Er det mindre, at vores linear regression faktisk kan forklare, hvad vi har i den her proces. Men her i billedet, man kan se, at det fejl er ikke ens gennem det hele blå linjes løb her. Men det er vigtigt, at på hver niveau, så her har jeg 3 niveau, venstre, midt og højre. På hver niveau det er vigtigt, at i gennemsnit
de fejlværdier 0. At man tæller på begge. Når det ligger under linje, er det negativt, og når det ligger over linje, er det positivt. At det gennemsnit, når det er talt i gennemsnit, er det 0. Og det er vigtigt. Men det kan ske, at det ikke er 0 på grund af 0. For eksempel, det kan være, at det er negativ i begyndelsen, positiv i midten, og det er negativ igen på sidst. Og det er noget, som giver mening, at det skal være mere i modellen, som bør bearbejdes eller ændres. Og det er også det samme punkt, som er vigtigt i forhold til variance. Så vi skal finde ud senere, når vi kigger dybere ind i analyse eller post hoc analyse af linear regression. Vi skal tage en stor del til at forstå disse her raster, disse her fejlraster. Punkt 5. Fejlraster er ikke korreleret med kildedata. Så det mener, at når denne her billede er ikke så svært, det er bare en almindelig linear regression, og jeg har bare tegnet disse her rule, circle og oval over nogle punkter, som at måske kan blive til noget farligt, men det er ikke faktisk en ren eksempel af noget, som er meget farligt, men vi skal se nogle eksempler senere i det kommende uge, hvor det er klart noget galt med fejlraster. Men det er vores mening, at vi skal ikke have en mønster, en fejlrastermønster, som er forskellig fra en niveau til en anden. Så her man kan måske antage, at der er en forskel i fejlraster fra venstre til højre. Og det selvfølgelig her i den her billede, det er en forskel, men det er ikke så galt, at man kan nægte at acceptere den her model. Men senere i semester, vi skal se nogle modeller, hvor det er virkelig noget galt med fejlraster. Men her er bare en mindre eksempel. Og den endelige normal fordeling. Alle vores linear regression modeller, eller med generelt basic linear regression modeller, er opbygget med forståelse, at der er normal fordeling mindst i fejlraster. Det er nogle mål, vi skal finde ud senere, at vi kan handle, hvis der er noget klart, som er ikke normalt fordelt. Men det er en forudsætning, at vores data og vores fejlraster er fordelt med en normal fordeling. Og her for eksempel togafgang. Den her data til ned til højre er togafgang forsinkelser på krydsbanen her faktisk fra 5 år siden, og man kan se her, at det er ikke normalt fordelt. Det er næsten exponential fordelt, men jeg har faktisk skrevet en papir og publiceret en papir om den her, hvor jeg forklarer, at det er også ikke præcis exponential fordelt, men det er noget mere kompliceret end en almindelig exponential fordeling. Så det er i praksis, vi laver mange analyser, og vi gør mange shortcuts, mange smutture, eller smutvej. Vi gør mange smutvej, fordi
vi næsten aldrig have alle data, som vi virkelig vil have til at lave præcis analyser, og der er altid flere tilfælde, hvor vores data ikke passer med disse her forudsætninger. Så vi er nødt til at lave noget kompromis. Vi er nødt til at vælge, hvilke ting vi vil gerne have korrekt, og hvilke ting vi kan acceptere, at det er lidt forkert ind i. Så vi finder ud senere, hvor vi skal tage vores smutvej, hvor vi skal lave beslutning om, hvad skal vi have lidt billigere end andet. Så nu har vi en lille pause. Og jeg vil bede om, at du kigger på playlisten, fordi disse her videoer kommer til at spille i vores næste afsnit. Så jeg vil gerne, at du vi tager en 20 minutters pause, så klokken er halv time, 6 minutter over halv 2. 6 minutter over halv 2. Så ja, så vi kommer tilbage igen, så skal vi se, vi kommer tilbage igen om, vi kommer tilbage 5 minutter i 2. 5 minutter i 2. Vi kommer tilbage. Så venligst få lidt kaffe, få lidt forplejning, og den kigger på den her YouTube playlist, og særligt, jeg vil gerne, at du kigger på video 1 og video 16. Og den, disse her video tager 10-15 minutter, så kigge på disse videoer, og vi kommer tilbage og snakke om dem, og komme videre i vores lektion i dag. Så vi ses om lidt, og god fornøjelse. Ja. Okay, så vi er tilbage til undervisning. So let me get this thing open. There we go. All right. Yes. Den skulle det lidt sol, som strømmer ind her i min vindue. Yeah. Okay, det er bedre. Okay. Yeah. Så her vi starter til at fortælle lidt om, jeg skulle have lavet om den her billede, fordi faktisk jeg har sat hypotese-testning til næste uge, men vi kommer ind til konfidensintervaller i dag. Men i hvert fald i begge to, vores grundlagt er, at vi kører ud fra, at vi have fokus på linear regression. Så vi skal finde ud ting, som berører, som har mening i forhold til linear regression. Så først, vi skal gennemgå disse her 3 vigtige teoretiske ting her. Normalfordeling, central, grænseværdigsætning og t-fordeling. Og den vi vender tilbage til linear regression om få uger. Yes. Så her igen, vi får pauser, vi fortalt om det nogle vigtige forudsætninger, nogle vigtige antagelser her. Det kan vises her, hvis man kigger på side 66, equation 3.28, det kan også blive vist, at disse her koefficienter ind i linear regression er også fordelt normalt, hvis man antager, at fejlrester er fordelt normalt. Så
det er meget vigtigt, fordi det giver os lov til at gøre flere ting i forhold til vores forståelser og vores udvidelse og vores hvilen omkring i hensyn til disse her koefficienter. Så lad os tage en kort snak her igen om normalfordeling. Så vi har vores grundlæggende hvilen her om normalfordeling, som jeg håber, den her ikke det første gang, I har set den her hvilen. I har set den her, men igen, vi skal bare gennemgå, at vi har normalfordeling. Den normalfordeling er typisk skrevet med en stor bogstav N, og en parenthesis med vores første værdi er vores middelværdi, vores mean, og det anden værdi er vores variance, og den vi har noget, det kunne være, at I har lært i statistik eller tidligere kurser, hvordan man kan lave en beregning af flere former for normal distribution, normal fordeling, med benyttelse med brug af den her standard normal fordeling, som er 0 middelværdi og en variance med størrelse 1. Og det er lidt gammeldags. Jeres tekstbog stadig har en trickle table i det bagland der i appendix B.2 eller B eller sådan noget, hvor det er stadig en trickle standard normal fordeling table, men det er meget gammeldags. Og det er meget nemmere at bruge Excel funktioner, så man kan bare taste ind præcis, hvad man vil gerne have for Excel, og finde ud af alle de ting, man vil gerne have fra normalfordeling. Og der er også en video, jeg tager ikke til her i lektion til at kigge på den her video, fordi jeg håber, det er ikke helt nu, men hvis der er noget derude, som har ikke set disse her emner før, jeg meget gerne anbefale, at du kigger på den her video, Z-scores, standardization, and the standard normal distribution, som ligger på vores YouTube-list. Så, i hvert fald, så vi har også her i figuren, vi har flere eksempler af normalfordeling, hvordan det ser ud, når man skifter deres indstillinger til flere former, flere værdier. Er det vigtigt at forstå, at de normalfordeling har en property, har en karakteristik, som er, at det er, jeg kan ikke huske rigtigt det præcis ord, den teknisk ord, men det er skalebart. Det er for eksempel, at middelværdi er bare en placering på kortet, for eksempel. At det er mere vigtigt, at variance faktisk er mere betydningsfuld i forhold til den til normalfordelingens distribution, normalfordelingens shape. At man kan for eksempel have det samme variance i normalfordelingen og bare skifte middelværdi, at det kun betyder, at man tager det helt fast shape og bare skifter det til venstre eller til højre, men det ikke ændrer normalfordelingens højde eller dens curve shape der, curve form. Så det kommer til at blive til noget, hvis vi, man kan se det også her til venstre i den her transformation i forhold til standard normalfordeling og den her andre normalfordeling. At man kan se her, det er bare nemt, at man bare skifter det middelværdige ud, og den man kan bare få det samme distribution hvilen fra flere funktioner og formler. Anyway, næste. Så derefter har vi meget vigtige
meget vigtig teori, som er kaldt central limit theorem, og på dansk central grænseværdig sætning. Så det er meget, meget vigtigt. Det kommer til at spille flere gange i vores analyser, også i vores opbygning af teori. Og der er også en video, som I kan kigge på. Jeg har ikke valgt at tage til her i undervisningen til at kigge på den her video. Men hvis du føler lidt, hvis du føler lidt glemt her i Central Limit Theorem, det er en video, som jeg har lagt op på YouTube-listen, The Central Limit Theorem, Understanding What It Is and Why It Works. Jeg synes, at den her Wikipedia webside er virkelig god til at forstå Central Limit Theorem grundigt og med en stor del af teori. Så også den kilde der, man kan kigge på, hvis man er nysgerrig, eller man kan ikke helt forstå, hvad jeg har beskrevet her. Hvis jeg har mistet noget, og hvis jeg har ikke gjort det, som du plejer, du kan prøve disse her videoer, og også den her Wikipedia-side til at finde ud mere. Men central limit theorem, central grænseværdig sætning, det er en mundfuld. Central grænseværdig sætning, det står i spidsen for det her. Det er fordi, det giver os lov til, at vi kan bare tage nogle prøver, når som helst, og vi kan beregne ting ud for dem, uden at bekymre os over deres oprindelige kilde. Og det er meget vigtigt, fordi når vi går ud og tager data, tager nogle prøver, laver nogle undersøgelser her på en transport, på en jernbane, på en station, på en signalsikkerhedssystem, på en bremsesystem, og det kan være de fleste gange, at vi slet ikke ved, hvordan disse ting faktisk fungerer. Vi slet ikke ved, hvad deres statistikfordeling er. Men her med Central Limit Theorem, vi kan bare glemme det hele. Vi kan bare komme i gang og tage nogle data, tage nogle prøver, og den beregne nogle funktioner ud, og vi kan næsten føle os sikre på, at vores resultater har mening. Så skal vi kigge lidt mere ind her i Central Limit Theorem, ind i central grænseværdig sætning. Så her er et eksempel for jeres video fra pausen. Så i pausen jeg håber, at du fik nogle wienerbrød, og noget kaffe, og noget slik, at du kigger på YouTube, og at du så den her flot video, hvor der var en fysisk galten board, hvor man den skuespiller der på videoen sætter noget kugel ind i en funnel til toppen, og sætter disse kugel i spil, og det kom ned som en pinballmaskine, som en pinballspil, men til sidst her på bunden, vi endelig får noget, som ligner, som ser ud som en normalfordeling. Og det er ikke bare en tilfælde. Det er ikke bare en coincidence. Det er ikke bare noget, som vi var heldige til at få. Det er faktisk grundlagt i teorien fra Central Limit Theorem. Så her har vi hver sum, hver nail i den her bord, der er en binomial fordeling. Og hvis du slet ikke kan huske, eller vel ikke, hvad en binomial fordeling er, du kan læse lidt mere om på den store dansk, om binomial fordeling, for eksempel. Og en binomial, så hver sum her, hver nail, er en møntkast, som giver tro eller falsk.
Og så her, hver kugle kom gennem disse her summer, og det løber til venstre eller til højre som true eller falsk. Så hver række her er en binomial prøve. Og her vi har en kolonne, og det er faktisk, så for eksempel den her figur, jeg kan tælle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja, 8. Jeg tæller 8 binomial prøve. For hver nail er en enkelt binomial prøve, og hver kugle skal komme gennem her 8 rækker af binomial prøve. Så vi har til sidst har vi en resultat, så til hver kugle er en prøve med størrelse 8. Med størrelse n equals 8. En størrelse 8 gennemsnitprøve her for disse her binomial fordelinger. Og så vi har en central limit theorem. Vi har her i bunden, vi har en distribution, vi har en fordeling over, hvor vi disse her prøver ser ud efter flere gange, hvor vi har talt flere prøver, vi har lavet flere, we've taken many samples, og vi kan se her, at deres fordeling er normal. Det bliver til en normal fordeling, og den her er præcis, hvad central grænseværdigsætningsteori viser. Så jeg har en lille øvelse her, som I kan prøve, og jeg skal lave breakout rooms igen, og så vi er, jeg synes vi skal have, hvor mange er vi? Vi er 21, så 5. Ja, så jeg laver 5 tilfældige breakout rooms. Og I skal prøve den her. I skal prøve den, lave en Excel spreadsheet. Og med 20 kolonner og 20 rækker. Og den i hver felt, du skal have en little trick. And roll of the dice. We want to roll of the dice here. And little trick med terninger. New dansk ord. Terninger. 2 terninger. Så vi har en værdi fra 1 til 12. 1 til 12. Og så ved der, så det er 1 til 12, så jeg synes, at en skal holde musen på websiden og bare trykke på knappen, og den anden skal skrive ned disse her værdier ind i Excel spreadsheet, og den på bunden her skrive ind, hvad det gennemsnit værdier er til hver kolon, og den til sidst lave en histogram over disse værdier. Og når vi kommer tilbage, jeg kan også vise en løsning lidt mere faktisk. Så jeg laver breakout rooms nu. Jeg skal åbne her. Breakout rooms. Yes. Create. And sådan. All right. And open. All righty. Kom i gang, og hvor længe til? 15 minutter? Er det for meget? For tiden her. Hvad er klokken? Klokken er 15:15. Så ikke mere end 15 minutter. Så vi mødes igen halv 3. Ikke mere. Halv 3. Vi mødes igen. Ikke mere.
måske jeg laver en 20 start lidt før, men ja, 12 minutter. Så kom i gang, gør den her, vi mødes igen, og vi kigger på den her lidt mere. Så vi ses om lidt, eller om 12 minutter. Yes. Yes. Yes, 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 yes. Du begynder at hakle det igen nu, Steven. Okay, ja, så jeg slukker for kamera. Jeg kan også, okay, jeg slukker for, og der, your internet connection is unstable. Okay. Okay. Så igen må jeg bare tale into en mørk følelse her. Okay, så jeg kan skubbe over her. Så her, jeg tog en lidt smutvej her. Så jeg skal bare vise den her. Så jeg faktisk lavet min egen terningsspiller her med en formel som sådan her i Excel. Så her jeg bruger en rand-funktion gang 6. To gang rand-funktion gang 6, og jeg bruger også en ceiling-funktion, så jeg får kun hele tal. Så jeg laver den her, men det er vigtigt, at man husker, at hver gang man trykker på noget i Excel, skifter noget i Excel genberegner alle disse tilfældige funktioner, som kan blive lidt forstyrrende, hvis man har lige lavet noget, og den alle værdier bare laver sammen igen. Så jeg bare har en generator, hvor jeg genererer, jeg træk min lul her, laver en lul træk, og den jeg laver en copy, og jeg sætter det værdiges copy over her på en anden fan, hvor jeg er sikker på, at det ikke ændrer igen, når jeg skal lave noget analyse eller beregning eller noget. Så her har vi 2 kolonner, som jeg har fået ud fra den her generator, som er næsten det samme som den terninger website. Og den her er vores gennemsnit til hver kolon, og den nedunder her er histogram til disse her resultater, som ligner lidt normal fordeling, men det er ikke så pænt. Men jeg kommer over her og prøver 60 kolonner, som er meget nemt her, fordi jeg skal bare trykke på en knap og lave nogle værdier ud fra Excel-funktion. Jeg har ikke behov for at køre 120 trykknap på den her website, men her jeg gør det igen med 60 kolonner, og nu, den er, jeg er bevist, overbevist, at den her er normal fordelt, fordi her det er bedre, vi har en bedre mønster her. Og hvis man kommer op i højere og højere mængde, flere og flere prøver, 100 kolonner, 200 kolonner, 1000 kolonner, den her vil komme nærmere, vil blive nærmere og nærmere og nærmere til en ren normal fordeling. Så det er vores første prøve der i forhold til vores forståelse her. Men vi har brug for en ting mere. Den her er kaldt t-fordeling. Og vi kommer til at bruge den her næste uge. Jeg har ikke nået frem i vores lektion i dag til at lave
det næste trin, som bruger den her t-fordeling. Men her vi kommer til at bruge masser af, fordi den her t-fordeling giver os mere lov til at handle med data og fordelinger, som vi ikke sikkert ikke sikkert hvile om. Men jeg har lavet nogle kommentarer her. Vi har til venstre har vi vores t-funktion på dansk. På engelsk man kan høre flere forskellige ord, flere forskellige definitions til den her. Man kan finde for eksempel density, man kan finde probability, og typisk er det også, det er ikke en ren standard i hver tekst og i hver, det var når jeg var uddannet i den her emne, jeg var altid lært til at beskrive Tate-Hills funktion med en små f bogstav, så f parenthesis x. Og jeg var altid lært til at beskrive en fordelingsfunktion med en stor bogstav f. Så her har vi fra Math World, Wolfram Math World, hvor de bruger en stor bogstav P og en stor bogstav D, så der er en gang imellem, så man kan passe på, at man forstår, hvad den forfatter har skrevet, når de beskriver deres ting. Så her på højre har vi fordelingsfunktion, som er kaldt i nogle tekster, som er kaldt på engelsk distribution, og i nogle andre tekster er kaldt for cumulative distribution. Og det er faktisk, jeg har fået begge to i min undervisning, i min egen uddannelse. Jeg har en professor underviser, som talte om density og distribution, og jeg har en anden underviser, som fortalte om probability function og cumulative distribution. Så man skal passe på, fordi det kan være lidt forvirring, hvis man har misforstået noget om, hvad man mener. Men jeg selv prøver at altid udtale det hele som cumulative distribution, så det er ikke noget tvivl om, hvad jeg peger til. Så til venstre, hvis der er nogen, som ikke forstår, hvad jeg fortæller om, så til venstre er vores Tate-Hills function, vores density distribution. Det er vores probability, vores fordeling af probability til hver enkelt værdi, hver enkelt x. Til højre har vi vores fordelingsfunktion eller vores cumulative distribution, som fordeler det probability at vi får en værdi, som er mindre end eller op til x. Så hvis jeg kan få lov til at tegne lidt her, for eksempel, this is fine, let's try this. Så for eksempel, hvis jeg tegner en lille linje her, man kan sige at herover har vi for eksempel vi kan have en prøve, hvor vi har x less than equal to d. Så vi har en område her, så vi kan se den her hele område. Så den niveau, hvis jeg skifter, nej. Så her lige til den punkt. Så den procent viser the probability at vi får en værdi, som er her eller mindre. Så den er en cumulative distribution function. Men vi kommer til
at fortælle lidt mere om det senere. Yes. So anyway, og den her nedenunder har vi Excel-funktioner. Vi har på engelsk og på dansk. Så vi har t-distribution på engelsk, og vi har t-fordeling på dansk her. Og t-inverse er det samme i begge to sprog. Kom nu. Yes, okay. Så den her, det er lidt mærkeligt, at den her distribution, den her fordeling, der var opfundet på Guinness Bryggeri. Det var en, som var ansat på Guinness Bryggeri, en productions engineer, som opfundet den her i 1908. Så at de kan finde ud bedre, hvordan de kan måle og styre deres ølkvalitet. Så og den her t-fordeling, det har kun én parameter. Det er såkaldt degrees of freedom. Og den middelværdige til den t-fordeling er altid 0. Så t-fordeling er en fordeling, en distribution, som har en skærper, det er lidt skærpere end normal fordeling. Det har en højere midtpunkt, men som sidder på 0, og den har en stor spredning, en stor variance. Og den her variance er afsat, beregnet ud fra den her degrees of freedom. Men det kan ske, at vi vil finde ud senere næste uge. Vi vil finde ud, der er flere tilfælde, når vi har data, men vi vil ikke rigtigt, hvad den kildeproces eller kilde data, hvad den rigtige variance er i den her data, fordi vi har ikke stor nok en prøve, for eksempel. Det kan være, for eksempel, hvis du går ned til Københavns hovedbane, og du begynder at lave en undersøgelse om hvilke kunder vil have sennep, og hvilke kunder vil have ketchup på deres pølse. Og du står der ned 7-Eleven, og du kigger over på disken, og du med en stykke papir og en kuglepen, og til hver kunde, som køber en pølse, du skriver ned, okay, der var sennep, der var ketchup, men det kan være, at du har ikke råd, og måske det politi bare kommer og smitter det ud, fordi det vil ikke have det stående der i 7-Eleven en hel døgn, så du kunne måske få kun 20 prøver, eller 30 prøver her, og du ved godt, at der er tusindvis af kunder, som kommer gennem 7-Eleven, så du slet ikke kan finde ud, hvad den rigtige variance er i den data. Så her har vi en statistisk fordeling, som vi kan bruge, når vi ved ikke, hvad variance rigtig er, og vi måske kan bare lave en skøn, bare lave en gætte over, hvad vores data er virkelig. Og hernede har jeg også tegnet en, skrevet ind her, virkelig god kilde til mere om t-fordeling. Begge Wikipedia og MathWorld Wolfram jeg synes, det begge to er gode beskrivelser af t-fordeling. Så næste. Igen, vi har arbejde. Yes. Se her, jeg vil gerne, at I komme i gang igen med Excel. Og her, jeg vil gerne, at du tænker lidt over variance-funktion i Excel. Og der på engelsk er det var, og på dansk er det variance. Så lave en kolonne med 5 værdier, og den beregne variance, og den gentager det igen med 50 værdier, og den igen med 100 værdier. Og jeg vil spørge jer om, hvad er forskellen mellem population variance og sample variance?
og i virkeligheden kan vi nå at ville population variance, som jeg har ikke stået rigtigt. Variance, yes. Så igen, jeg opretter breakout rooms, og dengang jeg tror det ikke tager så meget til, måske ikke mere end 10 minutter. Ikke mere, så 10 minutter. 10 minutter. Og jeg controller for, at vi har ikke noget ensom studerende her. Okay, og jeg sætter over dem, som er unassigned. Yes, assigned to. Sådan. Assigned to. Sådan. Assigned to. Yeah. Yes. Så. Vi ses 9 minutter.
Oh, Yes. All righty. So her har vi nogle resultater her. Så den er selvfølgelig, hvis jeg åbner min egen spreadsheet, Så her har jeg lavet det samme, en lidt mere detaljeret form. Så jeg har lavet værdier her, jeg har copied dem over, så det ikke skifter hele tiden, når jeg er i gang med at lave graph af det her. Og den her har jeg lavet sample variance og populations variance. Og jeg har faktisk kommet ned gennem det hele kolonner. Så jeg har løbende variance beregninger ned til 100. Og den her over på højre har jeg en graph, en figur over deres sammenhæng. Så her kan du se, at når vi kommer til højere og højere stykke, højere og højere tal og prøver, at vores sample variance og vores populations variance, det når ens. Det bliver ens her. Og hvis man kommer længere, og det er også, det er bare her når tilfældig, random, stochastic behavior her. Så vi vil, at teoretisk den her uniform fordeling mellem 0 og 1, det har en variance af 0,083333. Og her har vi er lidt under, men vi langsomt, når vi kommer ud med mere og mere prøver, vi begynder at nå den præcis variance, som vi forventer her med den her funktion. Men spørgsmål tidligere. Så hvad er forskel mellem populations variance og sample variance? Er der nogen, som har en kommentar her til forskel mellem disse to statistikker? Er det noget, som I har hørt om før? Har det aldrig snakket om populations og sample statistik?
Er det helt nu? Eller er det bare gammel nu heller? Altså sample sizen, det er, hvor den varians S med sample size, det er, hvor den prøver at estimere, hvad det vil være ud for en hel population, hvor P det er ud for det hele. Så hvis du tager eksemplet med pølsevognen igen, så vil du bruge variance P, hvis du har spurgt alle i hele København, om de bruger send-up eller ketchup til deres pølser, og så kan du lave en variance P for København. Hvor i stedet for med variance S, den vil du bruge, hvis du har stået i en time ved hovedbanegården og lavet sample sizes af, hvem der tager, og hvor mange der tager ketchup og send-up. Så vil du bruge variance S for at estimere, hvad population så vil ramme. Så hvorfor er det, at her altid vores sample variance er højere, er større end vores populations variance? Jeg mener det er fordi, at den prøver at estimere det, og det gør den ved at gå en lille smule op. Ja. Er det noget, hvordan kan man forklare det med simple ord, at hvorfor skal vi have altid, at sample variance er større end populations variance? Udover at vi har beregnet noget matematik, som siger, at det skal være sådan. Men giver det mening, at vi skal altid have en større sample variance end en populations variance? Jeg kan ikke huske præcis hvorfor. Men det, hvis vi tænker over, hvad vi har lige sagt om pølsevognen eller 7-Eleven, giver det mening, at vores sample variance bør blive større end populations variance? Altså i det tilfælde med 7-Eleven pølsevognen, så vil du altid prøve at estimere over, sådan, så du er sikker på, at du har nok ketchup på send-up. Ja. Så vi fortæller om variance, vi taler om usikkerhed og divergence, og så som jeg har fortalt, måske i baneteknologikursus, som I har ikke, vi har lige færdiggjort, at når man har mere hvilen, man har mere præcis kontrol. Og se her, hvis vi har kun en mindre stikprøve for pølsevognen for 7-Eleven, vi har ikke så meget hvilen, og så vi har ikke så meget kontrol. Og så vi må passe på, at vi ikke laver beslutninger, som er forkert eller helt ude over grænsen, fordi vores hvilen og vores data er ikke store nok. Så det giver mening, at sample variance er større, fordi større variance er præcis mere usikkerhed. Det er mere ude af kontrol. Så at det giver mening, at sample variance er altid større, fordi sample variance mener, at vi har ikke nok hvilen, og vi skal være mere forsigtige. Vi skal passe på, at vi ikke beregner noget. Det vil komme, at det større vores variance er i vores formel, det større vores variance er i vores beregninger, det mere usikker vores løsning, det mere usikker vores resultater vil blive, fordi variance næsten altid
bliver til mere åben løsning, mere upræcis løsninger. Så det også giver mening, hvorfor vi skal have flere mål at beregne konfidensintervaller her i de næste få billeder. Men i virkeligheden kan vi vide populations variance. Er det noget, som vi kan nå? Er det noget, som vi kan sætte som en fælles mål, at vi kan nå populations variance i vores undersøgelser, eller vores projekter, eller vores analyser? Kan vi nå populations variance? Kom nu. Ja, jeg vil have en svar. Kom nu. Hvad synes du om populations variance? Altså om det er realistisk, eller? Ja, er det realistisk? Er det Ej, noget, som kan ske, eller ej? Nej, altså som kristen eksempel, hvis man skulle interviewe hele København Ja. for at få et resultat, så er det jo ret urealistisk. Er det noget, men hvad med andre ting? Er det kun pulsebogen, som vi skal undersøge? Nej, det kan jo være alt andet, men meget statistik har brug for sådan en stor datamængde. Men for det meste, så er det jo der, hvor man så bruger, kan man sige, var S der, for at estimere resten, eller forudsige det. Alright. Så du kan også tage det med togbane, eller et eller andet, nævnt tidligere, men man heller ikke kan måle alle skinnerne, eller alle togvogne i hele verden, osv. Alright, Ja. godt, okay. Så vi skal En ting, Steven, population variance, lige præcis i Danmark, der går, hvad bliver det så, 95% af mænd, de går til station, så det vil sige, der kan man jo godt næsten lave det på vægt og højde på danske mænd. Alright. Alright, tak, tusind tak. Så let os hold til den her mening i få minutter, så vi skal videre og finde ud af, hvad det er, som jeg peger til. Så vi har allerede her fortalt noget om sample versus population, mål population. Vi skal passe på, at vi er klar. Vi er klar, når vi fortæller om en eller det andet. Det er typisk, at hvis man er forsigtig og klog, at man skal skrive, når man henviser til population, man skal skrive græsk letter mu og græsk letter sigma. Og når man skriver om sample, det er typisk, at man skal skrive x overtegn
overbar og S til standard deviation. Sample standard deviation. Så vi prøver at huske, at det er flere, som ikke overholder disse her regler, så det kan komme til nogle misforståelser flere gange. Men det er bedst, hvis man kan holde til disse, at det bliver bedre, så vi kan alle forstå hinanden. Så nu endelig, her efter 2 timer, endelig kommer vi til noget om konfidensintervaller. Jeg tror, at jeg kom gennem det næste få ting, og den jeg holder op, og jeg stopper, men vi skal fortælle lidt om Lige 2016, og den vi stopper for i dag. Så vi kommer ikke til at nå det hele præsentation her, som jeg har lagt op. Jeg gemmer det til næste gang. Men endelig, så vi kommer til det, måske det næste lille afsnit, og den vi skifter over til artiklen, og den vi er færdig for i dag. Så lad os starte med en lille digte, lille historie. Forestil sig, at vi har en proces, som vi kender fuldstændig. Fordi vi har googlet det, det er noget, som vi har lavet. Og det eksempel her, som jeg giver, er for eksempel togbrems, eller perrondør, eller slikautomat. Så der er flere ting, som vi bygger og laver i dagligdag, som vi har styr på. Og denne her er eksempel af ting, som vi faktisk kan vælge populations variance. Og det er fordi vi kan for eksempel, der er flere ting, som er testet malhøjt, før det er sendt på sale, sat på sale. For eksempel, man kan lave en robot, som kan trykknapper på en slikautomat i flere hundredvis af timer, til at sikre sig, at slikautomat fungerer rigtigt, og det kommer ikke til at fejle, og det har en læringsliv, som er lang nok. Så det er flere ting, som vi sælger, maskiner af det hele, som er faktisk testet i høj grad over hundredvis af timer, og millionvis af operationer, og millionvis af cyklus, som vi faktisk har masser af data på, som fortæller os præcis, hvordan det fungerer. Så det er nogle ting, og jeg siger særligt ting, maskiner eller processor, eller selvfølgelig ikke dem, som køber pølser på 7-Eleven, men måske den kaffemaskine i 7-Eleven, måske den har vi stor viden om. Så men det er ting, som vi vælger faktisk deres fordeling, og vi vælger faktisk deres ren populations middelværdi, og deres ren populations variance. Og så nu har vi vores første værktøj, statistical process control. Jeg ved ikke på dansk, men statistical process control. Så her er en værktøj, som vi bruger til at overwatch, til at holde øje på en proces eller en fabrik, productions process. Og til den her har vi 2 store eksempler, som er kaldt X- og R-diagrammer. Og en X-diagram holder øje på middelværdien, og en R-diagram holder øje på variance. Vi taler ikke, jeg tager ikke mere til at fortælle om R-diagram, for det ligger ude for vores læringsmål, og det giver ikke nogen mening til vores videre diskussion om linear regression. Så jeg fortæller lidt her kun om X-diagram. Så her er vores grundlag til det her X-diagram. Så her har vi en almindelig normal fordeling, og vi har på x-axis, vi har markeret afstand i form af standard afgivelse, standard afgivelse, standard deviation. Og så vi har
1, 2, 3 standardafvigelser her fra midten. Og så vi vil gerne lave et såkaldt lower control limit og upper control limit. Og vi vil control for, at processen ligger sandsynligt ind i den her interval, den her control interval. Og det er vores mening, at disse her lower control limit og upper control limit, det er grænser for, hvad er acceptable til vores kunder, eller acceptable til vores sikkerhedspolitik, eller acceptable til drift af vores proces. Så ifølge central grænseværdigsætning, hvis vi tager en stikprøve af størrelse n, det vil følge efter en normal fordeling, som vi har fortalt om her for vores sidste pause. Og i en production af kvalitet, det er typisk tale om en proces, som er målt i så mange sigma. Så vi fortæller om en 2 sigma proces, 3 sigma proces osv. Lean processes, total quality management, typisk fortæller om en 6 sigma proces. Nu i den her samtale er sigma et mål som her sigma divided by square root of n. Er typisk også vi kalder for de numre, den tale sigma for z. Og derfor har vi ifølge central grænseværdigsætning har vi en lower control limit, som er middelværdig minus z gang sigma divided by square root of n, og pludselig upper control limit, som er omvendt middelværdig plus z sigma square root of n. Så spørgsmål. Hvad procent af production af prøve bliver til fejl med kvalitetsniveau 6 sigma? Så du kan gøre det her med Excel, normal fordeling function, og bare benytte 0, eller normal middelværdig 0 og standard afvigelse 1. Og jeg lover dig, at det kommer til rigtig værdi. Så prøv den her hurtigt, 5 minutter, ret hurtigt stikprøve her, og vi kommer tilbage.
Steven? Steven? Yes. Jeg forstår ikke lige, hvad du vil have os til at gøre. Alright. Fordi en normal fordeling, skal den ikke have et eller andet datasæt at tage udgangspunkt i, eller? Nej. Ja, vi skal kigge på den her. Jeg forstår det ikke. Okay. Yes. All right. So let's go tilbage her. Så skal vi tilbage. Så her har vi, hvis jeg har spurgt dig om, hvis jeg har spurgt jer om, hvor meget fejl er der med en 3 sigma kvalitetsniveau, med en 3 sigma proces. Jeg skal tegne lidt her også. Jeg skal tegne, ja. Yes. And yes. Hvis jeg har sagt, for eksempel, 3 sigma proces. Og jeg spørger, okay, hvor stor er fejlprocent? Hvor er vores, hvis jeg tager en, excuse me, hvis jeg tager en tilfældig prøve her, for den her fordeling, og jeg siger, at lower control limit og upper control limit ligger her på 3 sigma. Så spørgsmålet er, hvad er probability, hvad er tilfældet procent, at jeg kan tage en prøve, som ligger ud fra vores lower eller upper control limits. Så her på diagrammet kan vi se, at inde i control limits, vi har en procent, som ligger inde i så 34,
2,1 plus 13,6 plus 2,1 gang 2. Så det er 99,6%, som ligger, og det er noget afrunding her, så det er alle disse her numre, det ikke tæller helt op til 100%. Fordi vi kigger kun på en decimal place. Men ind her, det er, ja, jeg kan ikke skrive rigtigt med en mus. Det er 99,6%, som ligger ind her, ind imellem lower og upper control limits. Så det mener approximately, det mener, at det er 0,4%, som ligger ud her, ud fra vores control limits. Og så, men jeg har ikke 6 sigma her på den her diagram, på den her diagram. Så det er hvorfor vi har spurgt dig, okay, hvad er vores procent, som ligger ud fra 6 sigma her, og der er vi nødt til at bruge Excel til at beregne den her, fordi jeg har ikke lagt svaret her lige op på skærmen på den her præsentation. Så, og ja, so, clear drawings, all right, back to the mouse, all right, so, hvordan kan vi gøre det? Så vi kan gøre det med Excel. Og så hvad jeg vil gerne gøre, er, at for eksempel, jeg vil gerne udvide den her diagram til 6 sigma, så jeg er nødt til at finde ud det tal, som ligger herover, når det er 6 sigma. Jeg er nødt til at regne ud disse her numre ifølge 6 sigma. Og det kommer selvfølgelig til at blive meget små værdier, men jeg skal bruge Excel til at gøre det. Og det er, som jeg vil vise her nu. Så jeg åbner Excel. Yes. Yes. All right. Så her er min Excel spreadsheet. Så den her formel, den her viser, hvor meget procent ligger til venstre af min lower control limit. Så her vil jeg gerne finde ud, så jeg har norm distribution funktion, eller normfordeling, punktum, eller normal, punktumfordeling på dansk. Og den her, det første værdi er x. Og det mener for eksempel, hvis jeg kan vise begge to samtidig. Så så jeg skubber den her og tilbage. Yes, perfect. Excellent. Yes. Oh, yes. Now, yes. Okay. And we should like this. Yes. Right there. I hope that den her viser, som jeg tror, det viser. Yes. So here, LCL procent. Den her beregner, hvor meget procent der ligger til venstre her, og den her negativ sigma. Så jeg har skrevet ind her, norm distribution, parenthesis, negativ 6. Fordi jeg har sagt tidligere, at vi skal bruge en normal distribution med 0, middelværdig 0, og standard deviation 1. Så 6 sigma er 6 standard deviations, 6 standard afvigelser negativ til venstre.
Og true mener at, eller tro mener at, mener at jeg vil gerne have den cumulative distribution, den fordelingsfunktion. Så jeg vil gerne kende i antal, total, hvor meget procent total ligger til venstre, ligger til min venstre hand her om negativ 6 sigma, som ligger, jeg ved ikke, som ligger måske lidt længere ned herover, som i hvert fald. Og den, så jeg siger her, det er selvfølgelig, det er meget små værdi. Det er 9,8 gange negativ 10, eksponent negativ 10, det er meget små. Men jeg har faktisk kontrolleret, at disse her værdi er rigtige, så jeg er sikker på, at jeg viser jer den rigtige svar. Disse her er korrekt. Og den her, igen, vi vil gerne have det upper procent. Og det kommer med det samme mål. Det kommer med det samme mål, at vi bruger igen normal distribution funktion. Og dengang, det er ikke negativ 6 sigma, det er positiv 6 sigma. Så vi har 6, og den igen med en normal fordeling med 0 middelværdig, 1 standard afvigelse, og igen true, cumulative. Så nu, den her værdi, igen, vi har en cumulative distribution. Så den her værdi 0,99999. Den her er den total procent, som ligger til venstre af den her upper control limit. Så det indeholder alle, eller vores upper control limit faktisk ligger herover, langt til højre. Så det ligger alle den her område til venstre. Så det giver mening, hvorfor det er næsten 1. Fordi det er næsten 1, fordi det er næsten 100%, fordi det er på 6 sigma til højre af midten, 6 sigma til højre på midten, og lige her, lang her til højre. Så det er næsten alle probability, som ligger ind her. Men jeg har spurgt dig om fejl, ikke om central, ikke om midten. Så vi er nødt til at regne ud 1 minus den her procent, for jeg vil gerne vælge, hvor meget ligger her til højre af 6 sigma, hvor meget ligger herover til højre. Så den her er 1 minus den her værdi, det giver mig den lille smule værdi her til højre, plus den lille smule værdi her til venstre. Så total har jeg begge venstre side og højre side, som i total giver mig min fejlprocent, hvis jeg laver en prøve ud fra den her. Så det er meningen, at den takeaway fra den her, den endelige svar her, er at hvis man laver en 6 sigma proces, det er mål, at de procent, som ligger ud fra lower og upper control limit, er virkelig små. Og det er en 6 sigma proces, er en meget strengt proces i forhold til mands forventninger, at der næsten ingen fejl i en 6 sigma proces. Det er meget strengt. Og vi skal finde ud her om lidt, og den vi er færdige for i dag. Jeg har kigget på klokken her, og jeg synes også, at vi har mistet nogle deltagere, så jeg synes, at vi lægger artiklen til næste uge, til starten af næste uge lektion. Men jeg kommer til jeg kommer til at slutte her, og vi muligheder igen næste uge. Men så her vi har, at vores total file med 6 sigma er kun
1,9 gang t negativ gang eksponent t negativ 9. Det er meget små. Men vi skal blive klar for, at når vi laver sådan en måling, sådan en kvalitet control proces, at vi vælger lower control limit og upper control limit først, ifølge kunders krav. Det er det er tit, at man lærer den her i en kursus, i en tekstbog, og man lærer den her central limit term, og man lærer den her statistik, og den man giver den spørgsmål, som ligger her i punkt 4. Okay, fint. Venligst beregn lower control limit, upper control limit, hvis middelværdig er sådan, og standard afvigelse er sådan, og vi vil gerne have så mange sigma i vores kvalitetskontrol. Ja, fint. Men det er helt forkert, fordi det er ikke sådan, det virker i virkelig verden. Det virker omvendt. Vi starter først med kunders forventninger. Vi starter først med vores grænsninger ifølge vores sikkerhedspolitik, eller vores produktionspolitik, eller vores forventninger, og hvordan som noget produkt som skulle fungere. Og then vi sætter vores lower control limit og upper control limit, så at vi er sikre på alle de ting, som vi sender ud fra fabrikken, eller alle de ting, som vi gør ud på marken, ude på banen, fungerer ind i vores kvalitetsgrænser. Fint. Og vi siger, okay, i vores dagligdag, når vi driver vores proces, driver vores forretning, driver vores fabrik, hvor meget fejl er vi villige til at opleve? Hvor meget fejl er vi villige til at opleve i vores daglige drift? Og det giver mening til, hvor vi sætter niveau, kvalitetsniveau Z eller Z. Hvor skal vi sætte den? Og hvis vi vil gerne have meget høj kvalitet, fint, vi sætter en meget høj Z sigma. Men efter vi har fastsat lower control limit og upper control limit, og vi har fastsat Z, derefter må vi justere vores produktionsproces variance. Fordi det er enkelt ting, som er tilbage. Hvis vi allerede har sat lower control limit, allerede sat upper control limit, allerede fastsat, at vi skal have en kvalitetsniveau, som ligger op i 0 z-tal. Det er kun en ting tilbage, som det er vores produktionsvariance. Og det er meningen bag, at lean supply chain og Six Sigma lean er så strengt, er så svært, fordi hvis man har en LCL og UCL, som er fastsat ifølge kunder, og man vil gerne nå et Six Sigma kvalitetsniveau, det mener, at vi skal have en meget små variance til at nå disse her. Og jeg giver et eksempel her, ikke nu, men jeg har få mindre spørgsmål. Jeg har lidt mere steady til at vi kommer til den spørgsmål. Den vi kan lukke for i dag. Vi kan slutte for i dag. Så her er en eksempel X og R chart. Så her vi sætter vores lower control limit og vores upper control limit, og vi måler regelmæssigt vi plejer at måle disse her måske hver få timer eller hver dag, og vi har en regelmæssig plan, hvor vi måler vores produktion, og vi får en lille smagprøve, en lille stikprøve. Og her har vi en eksempel, hvor vi har R chart
som måler variance, og x-chart, som måler mean, som vi fortæller om lige nu med central grænseværdi-sætning. Så vi har en eksempel, hvor x-værdi er ud af kontrol. X-værdi er på vej op, og det giver mening, at distribution af vores output dens mål vokser. Og her har vi et eksempel, som jeg vil ikke fortælle mere om, men hvor vi har styr på middelværdi, men vi har ikke styr på variance, og vi har en middelværdi, som er i god form, men vores productions variance er ude af kontrol og skifter gradvis op. Men her er en typisk spørgsmål, hurtigt spørgsmål. Hvis vores x og r diagram har de lower og upper control limits, som vi vil gøre, og alle vores prøver, alle vores statistik ligger ind i disse her control limits, er vores proces på styr? Har vi styr på vores proces? Spørgsmål til jer. Ja, så spørger jeg har en svar fra Jonas. Ja, fordi vi er inden for kundens krav. Men jeg desværre er nødt til at slå op, at nej, det er ikke rigtigt. At meningen er at præcis for denne her. Så hvis man bare glemmer den her punkt her, så vi skal bare sige, nej, den her eksisterer ikke, og vi har ikke set det endnu. Men disse her 3 punkter, det viser en trendline, som vi skal passe på. At uanset alle vores punkter ligger inde i control limits, vi skal passe på, at det ikke er en pattern. Det kunne være, hvis det bare har en cyklus, hvor det kommer op og ned, op og ned, op og ned, op og ned. Okay, fint. Det er fint. Det er okay. Hvad hvis x-charten ligner r-charten? Ja, hvis x-charten ligner r-chart, det er bare lavkage til alle. Det er jo ret godt, gør det ikke det? Det er helt fint. Det er vi meget glade for. Okay. Hvis det er begge to som r-chart her andre, ja, det er bare den der tendens der med den stigende. Okay. Så vi kigger efter begge overskridende grænser, og vi kigger efter nogle data, som truer vores grænser, som er næsten en skib, som har forkert retning. Så vi skal holde væk fra stenen. Ja, selvfølgelig. Kystbunden. Så det er vigtigt sådan generelt eller hvad, at visualisere de data, man nu engang har for sig selv, fordi så kan man se de der tendenser. Ja, tendenser, ja. Det er vigtigt at kigge på tendenser, og fordi hvis vi venter indtil det overskrider grænsen, det er næsten som 9. april, så vi skal ikke vente. Vi skal prøve at komme i gang før. Så næste spørgsmål, hvad er meningen bag statistical process control? Hvorfor skal vi gøre den her? Det er jo for at sikre kvalitet. Sikre kvalitet? Ja. Ja, men det virker svar på engelsk, er det Quality control. Ja, men det er ikke noget kvalitet på skærmen.
Jeg er ikke helt med her. Kan du se skærmen? Ja. Så er det accept og reject, performance, variation, eller natural causes. Så hvad er spørgsmålet? Hvilken en af dem her, man skal vælge, eller er det alle formålene med SPC? Ja, det er faktisk kun en. Det er faktisk kun en. Så det er på højflig mål, det er measure performance of a process. Measure performance of a process. Okay, men kunne det ikke lede til kvalitetskontrol eller hvad? Fordi så kan du... Ja, men det er en form for kvalitetskontrol, faktisk. Men men jeg kan give et eksempel, som er lidt så... Man kan se, okay, jeg bare sætter... vi har en productionsproces, og vi har en fabrik, eller vi har nogle andre, og vi laver flere ting, som kommer ned på en assembly line, på en conveyor belt. Og jeg bare sætter flere jer. Jeg siger til alle jer, okay, klasse, okay, kursister, vil du bare gå ned og stå på en conveyor belt, og kigge på alle, som vi har lavet, og tjek ud alle dem, som er forkert eller er dårlige. Så det er en form for kvalitetskontrol. Men det er ikke, det er en end process kvalitetskontrol, hvor vi bare holder væk disse udgaver, som er meget dårlige, som ikke passer. Men i forhold til statistical process control, når vi fortæller om ikke så meget om end kvalitetskontrol, men om styr på processen. Okay, så man ved, hvornår afvigelsen, eller man har i hvert fald en idé om, hvor stor en afvigelse, der kunne forekomme. Ja. Så det er lidt mere tynd betydning, at vi holder øje på processen. Det er rigtig mening bag statistical process control. Ja, så man får et tal, der siger for eksempel, hver 1000 varer, man producerer, der er en fejl på, men man ved ikke, hvornår den fejl, den så kommer. Ja. Så vi er næsten, jeg synes, vi holder op her efter den her spørgsmål, og den vi er slut for i dag. Så her har vi en lille tale. Så lyder den her rigtigt. Så vi har Svend gik til arbejde, og chefen sagt, Svend, i dag skal vi skrue op til Lige. Gå ud og ændre alle vores inspection-værktøj til Six Sigma. Så gik Svend rundt i værkstedet og lavede det nye målestak med disse her formler, som vi har lige lært. Og den her, vi typisk har 10 styk i prøve. Hver frokostpause, vi går ud, og vi tager en prøve af 10 styk. Og vi måler dem, okay, fint, og den her var vi sat ind i vores statistical process control diagram. Sådan, så vi er færdige. Og den her nælderne, det er en almindelig go-no-go målestak. Jeg ved ikke, hvis nogle af jer kender en go-no-go målestak, men det er en helt almindelig værktøj, som er brugt i produktion, i maskinværk, til at måle huller, eller dimensioner, eller noget andet typisk i metalværk. Så her på venstre har vi en go-stak, som skal komme ind i en hul, og den til højre har vi en no-go, som er lidt større, som skal ikke komme ind i hullen. Og begge to, vi benytter begge to, og det giver os en go-no-go kvalitetskontrol over huller og
production fra en boremaskine eller noget andet. Så er den her rigtig? Her Svend indsat, her han kom i gang med Six Sigma på en rigtig mål. Steven, kan du ikke forklare, hvad du mener med den sidste, det du har i parentes, kvalitetskontrol sker typisk med målinger af 10 stykker om frokostpausen. Hvad mener du med det? Så vores stikprøvestørrelse, så vi har en fabrik, vi har en produktionslinje, og hver frokostpause af den her produktionslinje, den laver produkter continuet, det laver for eksempel is, eller maskinbolt, eller radioer, eller noget andet. Det kommer continuet gennem den her produktionslinje. Men og måske det kommer en hver få minutter. Men på frokostpause, vi samler 10 styk fra den her produktionslinje. Og vi måler alle disse her 10 styk. Og fra disse 10 styk, vi kommer med en gennemsnit middelværdig. En gennemsnit prøveværdig. Og den her prøveværdig er, hvad vi har lagt op her på Statistical Process Control diagram. Så bliver han ikke nødt til, at hvis han skal have, hvad skal man sige, ordentligt, for at kunne måle det ordentligt, skal han vel have flere end bare de 10 styk. Hvad mener du? Altså han kan vel ikke bare måle 10 styk i frokostpausen, og så er det det, for så at definere, om det kører, som det skal eller ej. Ja, men det er tit, hvordan det kører faktisk. Det er tit, at måske ikke frokostpause, men det er måske det er eftermiddag eller formiddag eller måske det er 2 gange om dagen, eller 3 gange om dagen. Men det er faktisk typisk, at man tager en stikprøve, måske ikke 10 styk, maybe 2 styk, maybe 30 styk, men man tager en stikprøve, men det var gammeldags også, fordi i dag vi har computer, og vi har laser, og vi har så mange automatisk måler, det er faktisk muligt at få data continuet. Ja, men bare med de der grænser der var det jo rigtigt, altså chancen for, at man rammer, hvor der kommer et udfald, altså hvad skal man sige, en fejl, den er jo rigtig lille, når man kun tester 10. Mangler du ikke konfidensniveauet? Er det ikke konfidensintervalniveauet, du mangler? Altså en mangler formen. Jeg vil så vide, om man skal være 95% sikker, eller 99% sikker. Ja, men vi har faktisk indbygget her lige nu. Den her er faktisk indbygget i den her lower og upper control limits. Vores konfidensinterval er indbygget her. Det decimaltal, der viste, altså en lille chance, der er for, at den der afvigelse kommer, når man laver det på den her måde. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt, så det er rigtigt. Det er rigtigt. Vi har skruet op til 6 sigma, og her, det er faktisk, så vores mening er en højere kvalitet, men her har vi faktisk, vi har lavet en proces, som er næsten al produktion passer. Ja, præcis. Så vi har ikke til vores mening skruet op for kvalitet. Vi har faktisk åbnet døren til mindre kvalitet i nogle mål.
Ja. Så til sidst, jeg fortæller så godt, så jeg fortæller, at så hvad har vi gjort forkert her? Hvad vi har gjort forkert, er, at vi har misforstået, hvad vores mål er til at skrue op til Six Sigma. Så her er svaren. Så som jeg har sagt tidligere, vores lower og upper control limits er allerede fastsat. Vi skal ikke ændre vores lower og upper control limits. Fordi de er allerede fastsat som kunders grænser. Vi skal ikke sælge noget, som ligger uden for disse control limits. Vi skal have alle vores produktion ind i disse control limits, så vi skal ikke ændre dem. Vi må laves om vores variance. Hvis vi vil gøre nå Six Sigma, vi var tidligere på, så skal vi bare forestille os, at okay, tidligere det var 3 Sigma. Tidligere det havde en 3 Sigma proces, og det var deres kvalitetslimits, kvalitetsgrænser. Så hvis vi tænker, okay, tidligere det var 3 Sigma, nu vil vi gerne få nå 6 Sigma. Så det er nødvendigt, at vi skal lave om vores productions process, så at vi faktisk kan skrue ned med vores variance. Vi skal faktisk skrue ned vores variance med halvdel, hvis vi vil gerne nå 6 Sigma. Hvis vi vil beholde det samme kunders kvalitetsmål, det samme lower control limit og det samme upper control limit, og vi vil gerne nå 6 Sigma, vi har kun én ting, som vi har styr på. Vi har kun styr på vores maskines variance, eller vores ansats dygtighed i forhold til, hvordan de laver ting. Så vi må finde en måde til at lave om vores maskiner, så at det er bedre til at lave ting med mindre variance, eller lære vores ansat til at arbejde bedre på produktionslinjer, så at de lærer mindre fejl, og så videre, og så videre. Så vi skal skrue ned med vores productions variance. Og derfor er det ikke så nemt at komme op til 6 Sigma. Det er nemt at sige, man vil gerne komme op til 6 Sigma, men det er ikke nemt til at faktisk nå 6 Sigma, fordi det kræver en stor indsats i forhold til faktisk at mindske vores variance i vores maskiner og vores productions processer, og det tager en stor indsats. At det er årsag til at det tog så lang tid. Det er en stor årsag til hvorfor den tid er faktisk goal nu, men det var i min unge alder, længe før I var født i 80'erne og 90'erne i Amerika. Det tog en lang tid for vores autofabrik, General Motors og Ford og Chrysler, til at forstå den her rigtigt, fordi det japanske autofabrikker og autoforretninger, de kunne forstå den her, og de lavede om deres productions process til lean og til total quality control, og de lavede om deres processer, så at de kan skrue ned med variance, og det var derfor, at Toyota og Datsun og så videre, de kan nå så højt en kvalitetsniveau, at det tog lang tid for Ford og Chrysler og General Motors til at finde ud, til at falde over, til at lære, at det faktisk kan ikke bare sige, at det vil gerne have høj kvalitet, at det skal faktisk starte fra bunden og lære deres ansat, og lære deres productions processer, og lære deres maskiner til at lave output, som er faktisk med en mindre variance, og det tog en lang tid, og det var ikke bare en teknisk opgave, det var en politik opgave, for det tog en lang tid til at overbevise de fagforeninger og de labor unions og det almindelige arbejder, at de skal faktisk ændre, hvordan de laver ting. Det tog en lang tid, og hvis du er nysgerrig, jeg kan pege til flere fedt nyhedshistorier eller videoer og radioprogrammer, som fortæller om disse her ting. Så
endelig, så vi skal holde op her, fordi vi har nogle 3 timer, og jeg synes, det er nok, og vi har mistet næsten halvdel af vores kolleger her, så det er noget, som vi skal finde ud af. Det er helt fint, hvis du har nogle aftaler, hvis du kan ikke blive med, eller hvis du noget, som skal, men det giver jo ikke mening, at jeg kører så længe, hvis alle bliver bare træt og kan ikke holde til og skal skrive. Så jeg stopper her, og vi fortsætter næste uge med det næste materiale og lidt mere, som jeg skal. Men jeg sender ud en mail også, men jeg vil starte fra det første næste uge med vores samtale om artiklen Lige 2016. Jeg synes, at vi burde gå færdig den her lille øvelse. Og jeg skal også have svar til jeres første homework. Jeg har brugt lidt til at kigge over det i dag, og vi kan fortsætte. Men jeg håber, at det kunne være, at den her materiale er lidt gammel. Det kunne være, at den er ikke så meget gammel, men det er et materiale, som måske flere af jer allerede kender, allerede vil. Det er helt fint, men jeg meget gerne, at vi starter med en fælles forståelse af disse her ting, og jeg vil ikke antage, at nogen vil noget, som det ikke vil. Så jeg vil gerne starte med en grundig grundlag her til vores program. Så jeg håber, at den her var ikke for let, eller bare en copy af ting, som I har allerede lavet i tidligere kurser. Men det er vigtigt, at vi alle har det samme opfattelse af disse her teori, af disse her grundlæggende idéer. Så, men vi ret hurtigt kom ind til nye ting her næste uge, og den endelig kom ind til linear regression om 2 uger eller 3. Så tak for i dag. Så jeg stopper her, og jeg vil lægge op den her optagelse på YouTube, og i vores kursus playlist. Så jeg sætter den ind i vores kursus playlist lige på bunden. Så hvis du har brug for det. Men ellers har det godt. Solen skinner derude, og det er en flot. Jeg tror, at min hund vil meget gerne ud til. Jeg skal løfte min hund. Så det er en virkelig god dag til det. Så vi ses. Hej hej. Ses, Steven. Ha' det godt. Hej.